Nej. Ej, okay. Så hej alle sammen. Hej alle sammen. I dag der er taget Marie med. Ja, her. Okay, vi har set det. Ej. Would you like me to go? Hej alle sammen, i dag der er taget Marie med. Ja. Og i dag der vil vi godt snakke lidt om, hvad vi godt, eller i dag der vil vi godt tælle 5 ting, altså hvad vi havde ved at være der. Ja, godt. Okay, vil du starte? Nej, okay. Første, det er det. Ja, det er den røde djævel, det håber jeg ikke, men det finder jeg nok ud af. Vi håber. Ja, den er vi nok enige om. Hvorfor går I ind? Altså, er der også, hvad er der med? Er der faktisk ikke flere? Ej, for det der video. Og så er jeg tilbage igen. Nå, okay. Jeg vil gerne, okay, vi takker en person der. Jeg vil gerne takke Danja for verdens bedste video, men du vil gerne takke hvem? Hvad vil du gerne takke? Okay, jeg vil gerne takke Danja rigtig meget. Ej, hun har været alt for mig. Hvis I kender Danja. Ja. Alle burde kende hende, altså hun er mega sød. Ej, og så også Nette, hun er også helt sød. Ja, okay. Vi ses til min næste video. Hej hej.